Bedst. Dem skal jeg nok gå med, og det må jeg være meget stolt af. Tak. Men kan jeg lige spørge, som vodbinder, ser man som travlbinder lidt ned på en vodbinder? Nej, fordi de laver faktisk... Altså, de laver det samme, men det lyder bare ikke helt så fedt at være vodbinder. Nej, men de fleste travlbinderier, de bliver kaldt vod- og travlbinderier. Det er faktisk det samme. Men nu når de laver en speciel uddannelse kun for vodbinder, kan man så sige, at ungdomligt gør uddannelsen for, ligesom at den bliver lidt mere moderigtig chic, de unge har lyst til at søge ind? Nej, der bliver lavet som man er længere, så... der bliver ikke lavet så mange vodninger. Det var nok bare at lave og kalde travlbinder. På det måde. Din bror Christian, han nævner i sin mail, at du jo ikke fik noget eksamensbevis, da du var færdig, men du bare fik et krus. Ja. Hvad var det for et krus? Det var en fra Kongelig Dansk Porcelæn eller sådan noget. Med sådan en sølvmærke i bunden. Så er den ikke særlig køn, vel? Nej, den er faktisk den er meget grim, men jeg er vældig stolt af den. Jo, naturligvis. Hvem overrakte den? Var det borgmesteren, eller hvad? Eller skolen? Nej, det var min mester. Og så holdt han lige... Undskyld. Nej, det var jeg. Fortsæt. Jakob, holdt han en lille tale? Jeg skal bare lige høre. Holdt mesteren en tale under overrækkelsen, eller var det sådan... blev det gjort i frokostpausen? Var det tune? Nej, det var sådan lidt... Nej, det var... Var der snitter? Den blev... Vi spørger for meget. Den blev givet til mig til mit svendegilde. Nå, okay. Din svendeprøve, hvad for et trål var det? Svendeprøve, det er, at man kan drikke dem 3 bajer, der kan være i den krus. Jeg skal være trålbinder. Det skal jeg også. Er du bange for, når nu at uddannelsen bliver institutionaliseret, at den bliver udvandet? Trål udvandet? Jeg synes, det er et godt spørgsmål. Og Jakob har svaret klart og fyndigt nej. Jakob, sidste spørgsmål, og det er ikke fordi, vi skal rode i den private økonomi, men hvad er gennemsnitslønnen som trålbinder? Det giver vel godt? Det giver så godt. Er det kasse? Den firma, jeg var ved, de var vældig gnærte. Er det omkring 25.000 om måneden, eller omkring 20.000, 30.000, 40? Jeg har aldrig kigget på min lønseddel, faktisk. Nej, hvis du ikke vil svare, Jacob, skal du heller gøre det. Nej, det var mere for, hvis der er nogen, der sad derude og tænkte, de havde lyst til at søge. 162 i timen. 162 i timen. Det fortjener i hvert fald over 200, det er da helt sikkert. Det vil jeg nok sige. Er du i gang med at binde trål i dag? Nej. Jeg har fået nyt arbejde. Så det er da virkelig en god repræsentant for faget, vi har fået det her. Jamen det er det. Jakob, hvad laver du nu? Jeg har gået og leget tømmer. Det er også godt. Jamen for helvede, Jakob. Jamen, det kan jeg sgu da godt forstå. Hvis ikke det giver mere end 162 timer og trække binde vod. Og som tømmer kan man lave rigtig mange gode penge. Ja. Der er også mere træ, end der er garn i verden. Jamen, det er faktisk knap så fedt at arbejde i... det er fedt at arbejde på havnen. Ja. Men du er et meget delt menneske. Ja, du er, og det er også, og du er stadig en ung mand, så du har privilegiet, at du kan vælge op mange gange. Man skal jo lige prøve lidt at være. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Ja, man skal gøre det, man har lyst til. Bare du ikke kommer ind i Scientology eller sådan noget, så er jeg rolig. Nej, jeg er i IM. Sådan. Intermission, det er som det skal være. Anders, hvis du nu vil være sød, fordi vi skal jo have en adresse at sende... Jamen, jeg har... du har det. Jeg tror, jeg har Jakobs adresse. Er det jeg en... J-E-G-I-N-D-Ø-V-E-J. Ja, Jekkenøvej. Jekkenøvej? Ja. Ja, sådan hedder det. Tusind tak. Vil du ikke hilse Christian og sige hej fra os, og tak for oplysningerne, og så have en god dag. I lige måde. Jakob, hvad størrelse... Ja, det var rigtig hyggeligt, og tak fordi vi måtte signere dig. Spørgsmålet er, hvad størrelse t-shirt bruger du? Må vi spørge om det? Det behøver du ikke at svare på, hvis du ikke... Nu kommer alle damerne jo rendende. Ja, det er ikke engang løgn. Hvor mange sender I? Vi sender 3. Kun 3? Vi sender 4. Fint, så vil jeg gerne have 2 i large og 2 i XL. Sådan. Har du en kæreste? Nej. Kan du tænke dig en? Ja, I må godt lave noget reklame. Ja, det er fint. Det tror jeg, du har gjort ganske glimrende selv. Så tror jeg bare godt, kvinderne vil vide, at skal du have large eller x-large til dig selv? Jeg skal... Det kommer an på studiet, men ellers er jeg x-large. Jeg tror også, så Christian skal jo have en også, ikke? Jeg bruger XXX-large, så det er ikke noget med, at vi sad og insinuerer, du var tyk eller noget. Nej, men når man har en stor trøje, så fordi man har en stor overkrop. Jamen, det er da det, som man veltrænet. Præcis.
Det er smukt, Jacob. Vi sender nogle t-shirts. Og have en god dag. I lige måde. Moin. Moin. Hej. Hej. Det er det her, man i gode gamle dage vil kalde noget indie. Før min musikbevidsthed, den blev udvidet.